Hej alle sammen derude. Denne lille video her, jeg er ved at lave nu, den omhandler hverken foto eller droner eller landskabsfoto eller noget som helst. Det er noget helt andet. Vi har simpelthen herhjemme valgt at udvide familien et enkelt medlem mere. Det er simpelthen sådan, så vi har valgt at adoptere en kat, 2 år gammel kat. Det vil jeg bare lige fortælle lidt om og vise, hvordan at den første dag, den gik herhjemme. Hele adoptionen, den gik meget, meget fint. Det synes jeg bestemt. Hele processen var egentlig rigtig fornuftigt og meget kompetente folk, der var på internatet. Så det kan vi bestemt være tilfreds med. Men ellers så videoen i dag, den vil lige omhandle, at hun kom hjem, og hun fik lov til at gå ud af transportkassen. Og de næste 30 dage har jeg tænkt mig at lige lave en lille short om, hvordan det går med hende hver dag, og hvilke fremskridt hun har. Ja, jeg håber, I vil kunne lide det, og følge med i, hvordan hun klarer sig i det nye hjem, og hvordan vi klarer det, kunne jeg forestille mig. God fornøjelse! Så. Anna. Anna. Kom her. Så. Hej. Hvad så, Anna? Hvad så? Hvad kan du snuse? Anna. Kommer du? Hej. Mm.